start nummer 15, Morten Brugergaard Andersen, og de kører kvinden. Bedes holde sig klar. Og så tror jeg, at jeg har forkerte oplysninger lige før. Det var nemlig Lina Sæt, de havde på banen, som var fra 2000 efter Viras og mål fra en arrangé. Og Pindemix Godspeed har jeg så allerede præsenteret en gang. Det er her på banen nu. Vi tager hende igen. Hun er fra 2006 efter Godspeed til Revadi og Comeback 2 som mål fra.